Tak, så tror jeg, jeg vil sige to ord, inden jeg beder om at synge en sang mere. Det kan jeg virkelig godt lide, den tone der. Lad os prøve at smide alle idéerne ind. Altså, jeg kan jo også godt sige, jeg er også politiker. Jeg er stillet op til Europaparlamentet. Jeg vil godt sige lidt om det bagefter også. Jeg synes, at det handler om at række ud langs de her kyster og prøve at samle folk, der er enige om det her. Fordi når nogen råber og larmer, så bliver der i hvert fald ikke kørt et eller andet hen over hovedet på os. Og præcis hvordan det er, det ved jeg så ikke. Eller det har jeg ikke svaret på nu i hvert fald. Men jeg ved også, at der er et folketingsvalg, hvor at, politikere, der stiller op til det, skal der have mulighed for at gribe den gode stemning, kan man sige, eller den gode modstand. Sige, der er altså nogen, der støtter os. Det er god grund. Der er en god grund til at køre den her sag frem. Så vil I ikke... Nå ja, det vil sige, at der er sådan nogle... Der er folk langs kysterne her. Der er jo faktisk et bål over i Aarhus Bugt lige i dag også. Ja. Jeg synes, vi skal synge, som man vil sige, hvis det var en flok skolebørn. Så højt, at de måske kan høre det. Og jeg vil kaste mig ud i en svær øvelse, fordi jeg ikke kan finde mine akkorder. Men den næste sang til dem, der har fundet på telefonen, er ikke sød at prøve at finde telefonen frem igen. Og det er ikke kun Kim Larsen, som jeg er folkekær og kendt i alle generationer. Det her det er nyere musikere, de hedder Ulige Numre. De har i hvert fald en gang spillet herop, når der er festival om sommeren. Den sang her, fuldstændig ligesom de andre, ja, der står ikke havbrug. Jeg har fundet nogle sange, hvor der står noget med hav. Og det her, det, jeg tror, det er sådan en slagsang over politisk retorik. Det gælder jo om, og det er jo politik, vi taler uanset, hvad vi vil af det gode her. Men jeg kan simpelthen ikke læse, jeg har prøvet flere gange at læse på den tekst her, om den er til højre eller venstre, eller op eller ned, eller hvad det er, den er. Men prøv at finde den frem.